Så altså ja, det er meget simpelt. Sagde du ikke også, der var noget med min knaller, du kunne se, men jeg kunne se? Kan du huske, hvad det var? Nej, men jeg ved sådan, hvad han mener med det, han skrev om den der ledning der. Hvor vi skal hente noget drik. Jeg troede, du kom for at hjælpe, gør du ikke det? Nej, jeg er fri nu. Ja, så kom du og hjælpe mig. Nej. Fuck dig. Nå. Jeg satte faktisk på min store, og jeg kunne lukke min storebror til at give på mig i dag. Nå, så er der givet til noget til mig også. Fanden med det, jeg er en bil uden benzin. Det er også gjort. Det er også for dårligt, at I ikke har vide. Hvad? Ja, jeg ved ikke godt. Hvor er de henne? Jo, vi har det. Spørg Rasmus, vi hedder på der. Hej. Ja. Hvis jeg køber den her, kan jeg så finde byttet? Nej, prøv at bytte den. Okay, det gør jeg så lige. Ja. Rasmus. Jeg hører, I har hvide monster på lager. Hvor vågner du? Ja. En. Tak. Ja, du skal godt lige tak. Sådan noget. Bum. Jeg har nemlig lige købt min og åbnet min i dag, det siger Rasmus, vi har med på der. Ja. Jeg skal se, om der er mere plads i sædet, mand.